ser dig for cykelspor, der kender du mit hold. Navnet er Team Ision, det er os, der aldrig går kold, sagde Nemme. Vi træner både dag og nat, og målet det satte Nemme klart. Ned til turen, here we come. Giv os nu det wildcard for satan. Og Bobby Olsen, han er kaptajn. Det er oksen nu fra Hammel. Og Pimmen det krise kar, der sprinter. Det er missen fra Amsterdam. Vi er på vej ned i turen. Vi skal have bagjul ned i turen. For vi er pink en oranje is de farve combination. Henning de Brimdaal aan de gede voor z'n gluke. Dralen de spijder, Pim de keizer, gracht die fluke. I Bobby Joost de koekelikertje, aan de piekertje, vinde volvertje. Op z'n deze de boldekeel, gaat verdamme de gratenkul. Aan Tour de France en Goldenkaan, de spol de Vlaanderen van Skekenplan. Van Easy on the condom en feest, Easy on the condom en feest. Det lyder sat, at det er godt. Underbar. Nej, dog Mille.